Nå. Du glemte stadig den der med taxaturen der. Der var der ikke lige tid til. Sådan er det. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Yeah. Jeg har skrevet sketches til vores satiretillæg i dag. Jeg lovede jo... Hvad for noget? I går sagde jeg, at vi skulle lave satire i dag. Ja, du sagde, at du ville tegne profeten Mohammed, og så fortæller du... Jeg kan jo ikke tegne profeten Mohammed, når jeg er blevet bidt i hunden af en vovvovhund. Og så må vi jo droppe det. Ikke også? Ja, men vi skal da stadig lave satire. Hvordan, tænker du? Jeg har fundet på et koncept. Mm-hmm. Ligesom i de gode gamle dage, hvor Jyllandsposten havde en bagsiden med satire. Ja. Så er det jo ligesom et tillæg til, den korte radioavis. Så siger vi jo lige om lidt, kommer... jeg har valgt at kalde det helt hen i vejret. Helt hen i vejret? Helt hen i vejret. Ja. Og så laver vi sketches. Bidende sketches. Hvem skal lave sketches? Os. Os? Os to. Men... Dig og mig. Dig og mig og vi to. Er det noget, vi skal spille, dig eller hvad? Dig og mig. Jamen, er det noget, vi skal spille, eller hvad er det, du forestiller? Ja. Men du har da vel været med? Du har da vel prøvet at spille skuespil før? Jamen, vi er jo journalister. Vi skal da ikke spille skuespil. Siger du ikke altid, at man skal... Tiden skriger på satire, Rasmus. Ja, så skal man nu jo... Nu bliver vi nødt til at løfte i flok her. Jo, men skal vi ikke lade satirikerne om at lave satire, Kirsten? Og så laver vi nyheder. Vi bliver nødt til... Det er jo os, der har nyhedsoverblikket, Rasmus. Nu har jeg lovet, at vi skal gøre det, og vi skal gøre det. Vi kan ikke alle sammen krybe ned i vores musehul og vente på, at stormen driver over. Nu må vi gå forrest her, og så laver vi den her sketch. Jeg stiller bare et spørgsmål, Kirsten. Ja. Altså, hvad ved du om at lave satire? Undskyld, jeg spørger dig. Tror du ikke, jeg har set Jørgen Ry? Tror du ikke, jeg har set Kjeld og Dirk? Jo, men fordi man har set det, så... Tror du ikke, jeg har set TV-Ansjosen? TV-Ansjosen? Tror du ikke, jeg har hørt Selvsving? Jo, tror du ikke, jeg ved, hvordan man stykker sådan noget sammen? Rasmus, nu skal du høre her. Når man laver en sketch, så skal man først finde et emne, som sketchen skal handle om. Ja. Og så skal der altid være en hvid klovn og en sort klovn. Ja. Er du med? Det virker altid ikke, som om du overhovedet er med. Skal der ikke være en hvid klovn og en sjov klovn? Der skal være en hvid klovn og en sort klovn, ligesom yin-yang. Den ene er alvorlig, og den anden er sjov. Jeg giver dig sketsen. Jeg har skrevet den ud på min skrivemaskine. Ja. Men altså, vi skal spille den sådan som skuespil. Ja, Rasmus, det skal vi, og vi skal øve den igennem inden. Det er altså ikke helt tryg ved. Kom nu ind i kampen. Grin lidt af dig selv, Rasmus. Okay. Nå. Hvad så? Hvad er konceptet? Det, som jeg tænkte, vi kunne lave en sjov sketch over, det var jo alt det her, der foregik inden foran... med politikerne, der tog billeder af sig selv inden foran Krystalgade-synagogen. Så vi skal ikke lave sjov med Mohammed? Bare rolig, Rasmus. Det kommer. Nå. Nej. Ja. Nu starter vi med en sketch, og jeg læser op. Det er mig, der interviewer. Okay, ja. Det, vi forestiller os, er, at vi er på en nyhedsreportage. Ja, okay. Så siger jeg. Ja, du interviewer. Og du vil kunne høre det af satire lige om lidt, når jeg går i gang. Ja. Jeg står her foran synagogen i Krystalgade for at tale med Hvad er der? Jeg synes, er det ikke lige i overkanten, det der? Hvad snakker du om? Er det ikke meget overspillet? Nej, det er det ved Gud ikke. Ej, jeg synes, du giver den lidt for meget. Man kan aldrig give for meget i satire. Ja, okay. Ja, nå. Fint. Hvad så? Foran synagogen i Krystalgade for at tale med forskellige politikere. Mm. Og der kommer en politiker derovre, kan jeg se. Det er da SF's Pia Olsen Dyhr, der kommer der sammen med Özlem Cekic. Og hvad synes I så om det hele? Og der er du så Pia. Jeg er Pia Olsen Dyhr. Ja. Hvordan taler hun? Det ved jeg ikke. Sådan lidt... Prøv en gang. Prøv derfrem. Den er god. Det her? Eller hvad? Tag den. Den synes jeg fungerer. Okay. Gider du at tage et billede af mig og Özlem? Nu er jeg forvirret. Vil I ikke sige lidt om, hvordan det hele her? Så afbryder du. Næ.
Altså, jeg skal afbryde dig? Ja. Nej, jeg vil bare gerne have et billede og lægge op på Facebook. Nå, okay. Jeg synes ikke, den stemme her, den holder ikke. Jo, jeg synes, den holder rigtig godt. Den er sjov. Altså, det lyder overhovedet ikke som Pia Olsen Dyr, jo. Nej, men jeg siger jo, det er dig. Ja. Det handler om at nogle gange at gå ud på 5-meter-vippen, Rasmus, og sige, hov, jeg ved faktisk ikke, om jeg kan bunde herudefra. Jamen, jeg kan ikke bunde her, Kirsten. Jeg har ikke lyst til det. Det kan du blive nødt til. Nu er du med her. Ja. Ja, hvad så? Nå, okay. Men det overkommer der heldigvis en anden. Det er integrations- og beskæftigelsesborgmester fra De Radikale, Anna Mee Allerslev. Og hvad siger du så til det hele? Nu er vi ved nummer 2 ud af 3. Man skal altid tredele en sketch. Ja. Så kommer punchlinen til sidst. Ja, og jeg er Anna Mee Allerslev. Ja. Jeg aner ikke, hvordan hun taler. Hun er jo fra Korea. Jamen, kan du ikke give hende sådan lidt et østasiatisk krydderi? Giver du ikke at tage et billede af mig her foran synagogen? Er det sådan? Hun er jo ikke indehaver af en kinagrill, vel? Hun er fra Korea. Men skulle det ikke være... Hun er født i Korea, men adopteret. Det var bare sådan en lille ændring i din stemme, Rasmus. For fanden da også. Gider du ikke at tage et billede af mig foran synagogen? Var det bedre? Prøv lige den en gang til. Gider du ikke at tage et billede af mig foran synagogen? Er den god? Det kan jeg faktisk ikke helt bedømme. Ja, den er måske meget god. Ja. Okay. Ja. Jeg har faktisk aldrig givet at høre på, hvad hun sagde. Så jeg aner ikke, hvordan hun taler. Nej, men jeg tror, den er meget god. Jeg har kun set, hvad hun siger på Facebook. Altså, det er jo på skrift. Nå, vi går videre. Ja. Men du plejer dig ellers ikke, at vi har noget med jøderne at gøre. Du vil jo... Jeg interviewer nu. Ja. Du vil jo ikke have dem med til din mangfoldighedsfestival. Ja, skal du være ligesom en sur teenager nu. Er det fordi, hvad er det for noget med, hun vil ikke have dem med til sin mangfoldighedsfestival? Ja, hun holdt den her for mangfoldighedsfestival, der så helst, at sionisterne de blev af helvede til. Nå. Det har du måske ikke sat dig ind i. Jo, jeg kan godt huske det, ja. Jo, nå, så ja, okay. Så jeg siger, gider du at tage det billede, eller ej? Jeg er lidt mere forurettet. Gider du at tage det billede, eller ej? Godt, der var den. Sådan. Jeg synes, det er for meget. Nej, jeg synes, det er rigtig godt. Man kan aldrig give den for meget i radiosatire. Mm-hmm. Nå, okay. Klik. Jeg har simpelthen ikke kunne finde en lyd af det kamera. Så jeg bliver nødt til at sige klik. Jamen altså, Kirsten, det... Så du bare siger det klik. Det bliver vi nødt til. Nu er der kun til 4 minutter til. Ja. Vi er presset, Rasmus. Så siger du klik. Jeg er da også lige... Tror man aflyser en hel forestilling inden for det kongelige teater, fordi der mangler en stok? Nej, men man kunne jo have forberedt det ordentligt. Nå, okay, klik. Så må jeg prøve, og nu kommer den tredje og sidste. Ja. Den skal altid tredeles. Ja, det har jeg forstået. Og det her punchline kommer at gå ud fra. Ja. Og det er, fordi Birthe Røn kommer forbi. Og hun siger ikke noget. Hun siger slet ikke noget? Nej. Kan du ikke huske, at der var engang et interview, hvor hun slet ikke sagde noget? Det er det, jeg spiller på. Mm. Men jeg kan måske godt lave en Birthe Røn. Altså, hvordan hun taler sådan... Vi synes simpelthen, det er for dårligt. Eller, nu skal det være i orden, og... Nej, den er der ikke, vel? Den er der fuldstændig. Er den det? Det er som at høre hende selv. Tak. Men nu siger hun altså desværre ikke noget her i den her sketch. Nå. Og det vil bare sige stilhed. Ja. Og så kommer min punchline til sidst. Okay. Husk, men at satiremagasinet hedder helt hen i vejret. Så siger jeg til sidst. Men Kirsten... Jeg kan altså slutligt konkludere, at alle politikernes prioriteter er helt hen i vejret. Ja. Men skal den opføres nu her efter nyhedsudsendelsen? Gør dig klar. Smør din stemme. Gør ligesom mig. Men vi pumper 10 sekunder. Mi mo. Pump 5. Tris mi kineseri på hybridplads. Klar. Parat. Skarp. Og nu.
Live fra Radio 24. Måske fra koldkrigstidens USA. Duncan Cover var en strategi, der skulle redde folk fra en eventuel atomkrig ved at lægge, at man skulle lægge sig ned og rulle sig sammen til en bold. Og nu er det blevet tid til den korte radioavis satiretillæg helt hen i vejret. Nu går deres radio helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med. Det er hele Danmarks Radio. 24/7. Jeg står her foran synagogen i Krystalgade for at tale med forskellige politikere. Og der kommer en politiker derovre, kan jeg se. Det er der SF's Pia Olsen Dyhr, der kommer der, sammen med Özlem Cekic. Og hvad synes I så om det hele derinde? Gider du ikke at tage et billede af mig og Özlem? Jo, nu er jeg forvirret. Vil I ikke sige lidt om det hele? Nej, jeg vil bare gerne have et billede, som jeg kan lægge op på min Facebook-profil. Nå, okay. Men derovre kommer der heldigvis en anden. Det er integrations- og beskæftigelsesborgmester fra de radikale Annamae Allerslev. Og hvad siger du så til det hele, Annamae? Gider du ikke at tage et billede af mig, der står her foran synagogen? Men du plejer da ellers ikke at ville have noget med jøderne at køre. Du vil jo ikke have dem med til din mangfoldighedsfestival. Altså, gider du at tage det billede, eller ej? Nå, okay. Klik. Så må vi jo bare prøve en tredje og sidste gang. Der står Birthe Røn. Hun mener jo ikke, at man bør vise Mohammed-tegningerne mere. Jeg spørger om hende, om hun mener, om situationen har ændret sig. Hej du, Birthe. Mener du, at situationen har ændret sig? Mm. Har du slet ikke noget at sige? Mm. Nå. Jeg kan altså slutligt konkludere, at alle politikernes prioriteter er helt hen i vejret. Hold kæft, hvor var det godt. Det er simpelthen for pinligt, det her, Kirsten. Det er det mest pinlige, jeg nogensinde har været med til, tror jeg. Jeg kan da ikke gøre for, at du ikke er god til at lave stemmer. Jamen, jeg sagde det jo fra starten af. Altså... Den er bygget fuldstændigt op, som en sketch skal bygges op. Ja. Men... Der er ikke en finger at sætte på den tekst. Nej, det er muligt, at teksten er god, men der er altså et eller andet med skuespillet, som halter. Både fra min og fra din side. Hvad mener du med fra min side? Jeg mener, at det... Jeg gør det fuldstændig, som Lars Le Duvild har gjort det. Og tror du ikke, han ved, hvordan man stykker en radiosketch sammen? Jo, men... Nå! Ellers så synes jeg, du skal ringe til ham og sige, at han ikke kan finde ud af at gøre sit arbejde. Nå! Jeg siger da ikke, Lars, at du ikke kan finde ud af at gøre sit arbejde. Jeg sagde bare, at jeg synes, at din stemme var lidt... Hvad? Lidt for karikeret, måske. Altså lige i overkanten, men det var ikke sådan... Sådan taler en reporter jo ikke. Det gør de da! Nej, en reporter siger... I satirens verden gør de da! Nej, i satiren taler en reporter sådan her... Altså, jeg står nu her foran synagogen i Krystalgade for at tale med de forskellige politikere. Og der kommer en politiker derovre. Jeg kan se, det er SF's Pia Olsen Dyhr, og der kommer sammen med Özlem Cekic. Det er sådan, det er mere det, tror jeg. Men jamen, så synes jeg da bare, at du skulle have siddet op den halve nat og skrevet og skrevet med din venstre hånd kun. Fordi du er blevet bidt i hånden af en vossi i den højre. Men Kirsten, jeg har været op den halve nat, fordi jeg har ligget søvnløs. Fordi det er ikke mit problem, at du har fået et spædbarn. Derfor skal der stadig laves satire. Ja. Jeg gider ikke at høre mere om den bebs her på arbejdspladsen. Hold det derhjemme i privaten. Jeg er faktisk også i gang med en flytning. Og jeg siger dig, når man står skal med... Skal jeg tage dit kors? Skal jeg tage dit kors, herre Jesus? Kan du snart klare mere? Din lange vej ned ad Via Dolorosa. Vi skal ikke snakke privatliv. Nej, tak. Det var heller ikke mig, der begyndte, du. Kan vi lave nogle nyheder, måske? Vil det være okay? Så gerne.